Tålmodighed er en dyd, og det er en dyd, som Thomas Sørensen har vist sig at besidde. 13 måneder tog det den danske målmand at generobre status som førstevalg i Stoke i en tilsyneladende uhyggelig jævnbyrdig konkurrence med Asmir Begovic. Reebok Stadium, Bolton, den 16. august 2008. Efter 5 år i Aston Villa debuterer Thomas Sørensen for nyoprykket Stoke City i den engelske Premier League. Stoke taber 1-3, men danskeren og klubben får et flot premiereår i ligaen med en 12. plads. Thomas Sørensen er også urørlig som førstevalg i hele næste sæson, hvor han gør sig bemærket med 3 straffesparksredninger. Den ene mod Portsmouth, hvor Kevin Prince Boateng bliver grebet ud. Sørensen og Stoke sejrer 1-0. Portsmouth viste andre takter senere på sæsonen, hvor Liverpool blev besejret 2-0. Ikke mindst takket være en velspillende Asmir Begovic i målet. Og det skulle blive Sørensens uheld. Kort tid efter den flotte triumf forlader den brandvarme Bosnier sydkysten til fordel for Stoke. Nu er der for alvor pres på Thomas Sørensen, og da han beskader sin albue sidst i april mod Chelsea, må han se Begovic overtage pladsen og ligge ud med 2 clean sheets. Sørensen er dog stadig førstevalg, da den nye sæson starter i august 2010. Men efter 9 runder er det slut. Hjemmekampen mod Manchester United 24. oktober bliver danskerens foreløbig sidste i Premier League. Thomas was unlucky really. He got injured playing for Denmark, come back and his elbow was sore. So we played Asmir Begovic and Asmir's done brilliant. So Thomas is now just waiting for his chance again. Begovic bevarer målmandspladsen i Premier League-sæsonen ud, undtagen en enkelt betydningsløs kamp mod slutningen. Han er overbevisende, og kun en fornem serie i FA-koppen, hvor Stoke når helt til finalen, holder Thomas Sørensens kampform og humør ved lige. Hver gang jeg har chancen på banen, ikke, så skal jeg helst være den, man lægger mærke til. Så det er helt sikkert min mulighed. Det er selvfølgelig FA-koppen i øjeblikket. I sommerpausen forsøger Sørensen at skifte klub, men prisen er for høj. Han må blive i Stoke og stå i skyggen af Begovic. Men i starten af november går det efter en dykkende formkurve hos holdet generelt helt galt for bosnieren i et 0-5-nederlag hos Bolton. Den 19. november tager Stoke derfor mod Queen's Park Rangers med Thomas Sørensen mellem stængerne. Mere end 1 års ventetid er forbi. Ja, Thomas Sørensen er tilbage i målet, men er han bedre end Begovic? Det skal Morten Bro afgøre nu. Og Morten, det er jo ikke fordi, du har helt vildt meget målmandserfaring på CV'et, men jeg kan forstå, at du har søgt noget kvalificeret bistand til den her opgave. Ja, det har jeg, fordi i mine øjne så er målmanden jo i princippet bare en, der skal tage så meget som muligt, og helst allermest. Nej, så jeg har simpelthen søgt råd og vejledning hos en, der hedder Christian Vestesen, som er målmandstræner i øjeblikket for FC Midtjyllands bedste ungdomsmålmand, og som viste sig, da vi virkelig kom til at kommunikere, har en rigtig stor og bred viden omkring selve målmandsteknik. Men uanset hvem man spørger, så tror jeg, at man vil få det svar, at de er enormt jævnbyrdige, Thomas Sørensen og Asmir Begovic. Men du har altså fundet frem til nogle bedømmelser på de her 2 målmænd, Thomas Sørensen og Asmir Begovic. Du har bedømt inden for 3 områder, og vi skal lige kigge på dem. Det er på en skala fra 1 til 10, og første bedømmelsesområde er evnerne som shotstopper. Ja, shotstopper, det er jo egentlig bare det her med, hvem kan lave redningerne. Og der har jeg i hvert fald i den grad et billede af, at der er Begovic den stærkeste. Altså hvis det andet hold har en friløber ned mod Stoke i sidste minut, så vil jeg helst have Begovic der, fordi han simpelthen er en bedre målmand. Men der, hvor Thomas Sørensen kan kompensere, og det som jeg gerne lige vil vise, det er via sin timing, via sin forberedelse. Man kan sige, at Begovics udførelse er i princippet den bedste, for han er den stærkeste, han er den mest eksplosive. Men Thomas har al den erfaring, som de her mange år i Premier League har givet ham. Og det er jo noget med, altså når afslutningen kommer, altså målmændene kan jo ikke stå på deres flade fødder, men der handler det jo ekstremt meget om timing, fordi det er de her små 100-dele. Så hvis du er i luften, en målmand står og triver, hvis man er i luften i det øjeblik, afslutningen kommer, jamen så var det jo de her fatale brøkdele af et sekund, før du kommer afsted efter den. Og der er Thomas Sørensen altså meget bedre til at være lige nøjagtig her, når afslutningen kommer. Og det er også måske derfor, at nogle af Begovics redninger kommer til at virke sådan det som vi kalder herinde, som vi kalder for tv-redninger. Altså det her med, det kommer til at se mere spektakulært ud, end det egentlig er i forhold til Thomas Sørensen, fordi Thomas har alt en rutine, som han har. Men Begovic napper den alligevel med en 8-7'er der? Han er den bedste. Han er den, der leverer, der river de her redninger ud af ærmet, hvor du tænker, hvordan i alverden tog han den. Næste punkt er indgreb i feltet, og der er Thomas Sørensen til gengæld bedst. Ja, det synes jeg, og spillet i feltet handler rigtig meget om erfaring, og den har Thomas Sørensen i den grad. Altså,
Og det er igen det her, det handler om dit udgangspunkt i målet. Det handler bestemt også om dine beslutninger, hvor Begovic måske går lidt mere efter guldet. Han siger, okay, hvis jeg kan komme ud og nappe den der og sætte modangreb i gang. Han er mere offensivt tænkende, hvor Thomas Sørensen mere satser på det sikre og måske går færre gange i feltet, men også laver markant færre fejl den her skade. Og så er det egentlig vigtigt at se på Thomas Sørensens attitude efter hans indgreb. Han er ikke sådan specielt hurtig i sin udførelse. Okay, så tøver han en gang mere, og det er egentlig et meget godt eksempel på det her med, at han tænker, før han handler, hvor Begovic måske nogle gange er lidt modsat. Altså, han kaster sig bare ud i det. Jeg kunne godt tænke mig lige for dig, Vin, over her, Jakob, fordi på det her område, du har jo også kigget lidt på det, der synes du faktisk, at så vidt jeg forstod, at Begovic er bedre end Sørensen? Ja, men jeg synes, han kommer meget godt ud af målet, men som Morten også er inde på, det er svært at bedømme, fordi hvor meget har vi lige set de forskellige. Men som jeg husker Begovic specielt i sin tid hos Portsmouth, og lige da han kommer til Stoke, der synes jeg, at han virker virkelig god ude i feltet og så videre. Så har han den der energi, jeg synes, en målmand skal have, at han tør at komme ud og tage boldene, hvor man nogle gange som forsvarsspiller, okay, det er fair nok, at din målmand ikke kommer hver gang, men hvor måske Thomas Sørensen er lidt mere passiv. Der vil du godt have en gang imellem, at der kommer en keeper ud, der tager bolden og hjælper dig. Der er du bare ikke enig, åbenbart. Ikke helt, nej. Det sidste punkt i bedømmelsen, det er spillet med fødderne, en meget vigtig del for en målmand, og der er det faktisk en stor sejr til Sørensen, som vi kan se på skiltet her. Ja, i forhold til, når vi stikker hvor jævnmødt det er, så er det en stor. Og det handler også meget om vurdering frem for udførelse egentlig. Jeg synes, Thomas Sørensen virker meget mere afklaret med, hvad han vil foretage sig, når han får fat i bolden. Jeg vil sige, fordi hvis man har set landskampe med Thomas Sørensen, så er det måske ikke lige et indtryk, man har, at han er god med fødderne. Nej, og det er nemlig interessant, fordi der er jeg sikker på, at Morten Olsen tvinger Thomas Sørensen til at starte med at spille bolden. Det er jo sådan, landshold vil spille, det er jo nærmest religion. Og jeg er sikker på, at Tony Pulis ikke er interesseret i, at Sørensen skal spille den ud til en bak eller op til en central midtbanespiller. Men det vil også sige, altså det kunne du og jeg jo også præstere, men der synes jeg måske, at Begovic lidt mere ligger under for den her med også vil sætte spillet hurtigt i gang, er lidt mere stresset i sine situationer. Og dybest set vil jeg vil hellere have den der form for målmandsspillere. Altså, vi husker jo det her opspil i Danmarks kamp mod Cameroun i Sydafrika, hvor det godt nok er Christian Poulsen, der laver bolden, eller laver fejlen, men jeg synes jo også, at han får en stresset aflevering, spillet ud lige i fødderne fra Thomas Sørensen. Det var ikke sket, hvis de har spillet sammen i Stoke. Så Thomas Sørensen vinder altså den her konkurrence, eller bedømmelse, kan man sige. Han er også i startopstillingen i dag hos Stoke. Lad os lige kigge på den. Det gik jo ikke helt, som måske Pulis havde ønsket sig med det her målmandsskifte sidst. Stoke tabte alligevel, men han kunne vel heller ikke alligevel sætte Sørensen af igen? Nej, det kunne han heller ikke. Men dem, der følger med i Stokes hjemmeside, kunne også se, at han allerede i går er ude at sige, jamen Sørensen står i mål. Jeg tror aldrig, det har været et tema, at han vil skifte efter bare én kamp. Også fordi, at Sørensen var jo uskyldig i alle 3 scoringer i mine øjne. Hvor mange kampe skal han lige have nu, Sørensen, for at have fået sine chancer? Jeg tror, han får en håndfuld. Jeg tror i princippet spiller han jo indtil han har spillet sig af. Så jeg kunne godt se Sørensen stå resten af sæsonen, hvis ikke han laver graverende fejl.